Lidt her. Det er på en pure mange her. Kom. Ja. Hvis du kunne fjerne de grønne der, det kunne være rigtig fint. Ja. Dette indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Du? Nej, du fortsætter bare. Kom. Ja. Hvis vi lige kommer her på hælen. Simon, 0-2 her mod Legia Warszawa. Hvad siger du til? Det var en udfordring. De var gode, og de stillede med to gode hold, skiftede et helt hold i pausen. Så det var en tough opgave, hvor jeg synes, vi var rigtig gode i de første 20-25 minutter, første halvdel af første halvleg. Og så fik de lidt mere fat i det ind til pausen. Så anden halvleg bliver rigtig svært. Får skiftet lidt ud. Salle kom ud og spille højre bak, og der bliver nogle udskiftninger på nogle positioner, hvor folk ikke sådan helt føler sig hjemme måske. Og de kommer ind med nogle af deres dygtige spillere, virker det i hvert fald til. Jeg synes, de blev endnu bedre i anden halvleg. Så det var en hård opgave, og vel i det store hele godkendt, at vi kun taber 2-0, fordi vi har også et par chancer, og med lidt held får vi et straffespark, tror jeg. Så en rigtig god træningskamp, hvor vi blev matchet på alle parametre. Det var meget sjovt at prøve. Og masser af fysik der i starten også, hvor vi kom ud og møder dem. Var det ikke godt at se? Jo, det var fedt. Jeg synes egentlig mange gange vi lykkedes fint i sådan i presspillet og få sat dem under pres og erobre dem på nogle gode steder. Det giver sig selv, at når det er et så dygtigt hold, der er med masser af rutine, de er jo vant til at spille Europa-kampe også og sådan noget, så de kan også godt finde ud af at spille sig ud af noget pres en gang imellem, og det gjorde de selvfølgelig også. Det var de også gode til, men jeg synes, vi kan tage rigtig mange ting med, både at vi spiller lige op med et hold på tidspunkter i kampen, også over længere tid, og så selvfølgelig nogle ting, som vi skal arbejde med, og som vi ved, vi skal gøre bedre, også mod en så god modstander. Det var god lære, det var sjovt, også selvom det var lidt en vindblæst kamp.